Og som leder, så det du faktisk bare skal gøre, det er 3 nøgleting. Det er at gøre dig til gavegiver i forhold til verden omkring dig. Det kræver jo, for at du ved, hvad der er en gave for andre, at du ved, hvad de ønsker sig. Så det må du så øve dig lidt i. Og punkt 2, så skal du øge din egen selvindsigt. Det vil sige, at det er en rigtig god idé at prøve at forestille dig, at du sidder i den, der sidder over for deres krop og kigger på dig selv. Hvordan ser min kollega på mig, når jeg er i den situation? Når jeg står og råber og skriger, eller jeg kommanderer et eller andet, hvordan ser det så lige ud udefra? Og det kunne jo godt afstedkomme et behov for at gøre tingene på en anderledes måde, fordi at hvis der var en, der kom ind og råbte og skreg til dig, hvad vil du så gøre? Jeg ved, hvad jeg vil gøre. Der bliver lukket ned. Og den sidste ting, og det kan jeg så sige, det er den sværeste, det er, at du skal faktisk øve dig på at forstå og realisere, at vi alle sammen er et. Så det du gør mod andre, gør du mod dig selv. Og sådan er det bare. Det var de 3 punkter, som du bare skal tage fat i og arbejde med. Og når du arbejder med dem, så vil du opleve, at verden omkring dig bliver nemmere og bedre at være i. Og de resultater, du skaber, bliver større og mere stabil. Det er jo absolut noget at tage med hjem, ikke?